Hvem elsker ikke en lille overraskelse? Det gør jeg, og jeg elsker også fodbold, og i dag der skal vi se på noget, der nok kommer til at overraske os. Vi skal se clips, hvor der var ikke nogen, der forventede, at han vil skyde. Ja, jeg er måske også lidt forvirret selv, hvad det er, vi helt præcis kommer til at se. Så skal vi ikke bare komme i gang i stedet for at spille jeres tid, min tid og alt det der. Men subscribe lige, hvis I ikke har gjort det. Det er ikke spillertid. Tværtimod. Ja, jeg kan se, at vi starter med Sons dribletur. Well, det er et perfekt eksempel. Manden starter på egen bane en del. Jeg forventede ikke, at han vil skyde, og det var faktisk det, han endte med at gøre, så lad os se. Det er mod Burnley. Og vandt det Puskas, det kan jeg ikke huske, men fuldstændig crazy det her mål. Altså, tager lidt lang træk, men det sælger jo bare en drøm for forsvarsspilleren, når man kan nå den, og så lægger han den også bare køligt ind. Det er godt lavet. Det er godt lavet sådan. Så der skal være stået der 98,9% eller sådan noget, 99,8%. Selvfølgelig skal Messi være her. Det er faktisk sygt, ja, i forhold til scanning. Altså sådan, og det gælder jo, det gælder Messi, men de her playmaker-typer sådan, også med bare altså sådan Prime Xavi, Kevin De Bruyne, hvor meget sådan nogle typer, hvor meget de scanner, det er next level. Og det her, jeg ved allerede, hvad der skal ske. Prøv at se, han kigger, jeg kigger lige bag sig der. Eller han kigger ikke engang bag sig, og så hopper han over den. Det der er så tilfredsstillende. Så det her det er faktisk lidt reverse. Det er faktisk der, hvor jeg tænker, jeg havde faktisk forventet, at han skulle skyde, men han gjorde bare, well, det modsatte. Genialt lavet. Så er der noget med Haaland. Og han bare, ja, det er rigtigt. Okay, så det var så nemt, det kan gøres. Altså, når du er Haaland, så kan du bare løbe ind i folk, og så vælter de. Drogba! Og så er det ham selv, der scorer. Jeg var to be fair. Jeg vil også sige derfra mod Prime Neuer. Jeg havde også gættet på, hvis det var, at han faktisk bare ville forlænge den mod bæreste. Men det er sygt, han er der den. Hvad har vi? 16 Neuer og Antofati. Og bang. Ny rekord for hvad? Yngste La Liga målscorer eller hvad? 16 år, også crazy. Yngste målscorer. Jeg går ud fra i La Liga. Nej. Nah. Oh, han redder den. Nej. Nej, han har ryggen til. Hvad, altså, det er sygt også, men den, ja. Hvad, ja. Det husker jeg slet ikke, det der. Han tæmmede den bare på stregen. Ad. Hvor jeg så jo sjovt nok kampen. Jeg tror, det var fordi, på det tidspunkt var vi foran 3-0. Hold. Altså, det der, det er bare Øsil. Det er bare Øsil i en nødskal. Lægger den bare af og op i hjørnet med den. 1, 2. Iniesta i forhold til at scanne, der også deroppe af. Kører lige Spartak mod spillerne rundt. Hvordan han ikke mister den, er jo også sindssygt. Men det er bare Iniesta. Meget godt op som noget. Ronaldo. Scorer. Ja. Og så er der... Nå, det der, hvor den hopper! Ja. Og det var det der, hvis han mener det der. Det er Ronaldo. Bare der selvfølgelig mener han det. Kan vi have Messi igen? Brug lige kropsfinderne. Ej, hvor det godt lavet. Ej, hvor det godt lavet igen. Så skal han score. Ah, det er skidt. Skidt mæssigt. Igen, jeg tror, man havde vel set det mål, hvis han havde bare lige havde lagt den ind. Men prøv, ja, han ligger jo basically ned. Okay, men det, okay. Det der, det kan du sige med alle Zlatans mål. Du forventer ikke, manden skyder, og så skyder han bare. Og så gør han det der 150 km i timen. Ja, så bliver du nødt til at hylde det. Okay, ah, prøv lige. Jeg tror ikke, det der med, at man forventer ikke, at Ronaldo skyder. Jeg tror bare ikke, man forventer ikke, at han kan skyde. Skråstrej hit. 293 cm. Og det, ja, og det var 2019. Og så... Prøv lige at overveje det her. Prøv lige at overveje. Det, han er jo... Hvad? Det er jo fuldstændig sindssygt. Alene at hoppe så højt, men også at time det, og så også formår at hætte den ind. Det var ikke... Var det med vilje? Det var det. Oh wow. Det så totalt tilfældigt ud. Men, eller hvad? Ej, han ser lidt forbi ud. Det er jeg ikke sikker på, han mente. Nå, Cook. Så, ud at løbe, Kylian. Ud at løbe. Ej, jeg savner den her Mbappé her. Den her Mbappé var nice. Og der er selvfølgelig straffet, det kan der ikke være to meninger om. Hæft, hvor gik det der stærkt, mand. Og jeg var sådan, Kanté chasing his pass. Hvor er Kanté? Ah, han kommer der. Han har så meget energi. Ej, det er synd, at han tog til Saudi, men han havde også lige været igennem nogle skader, så han var jo nok, ikke finish, men nok ikke god nok til sådan top med Premier League. Men så igen, det er Chelsea engang i forhånd, så. Nu står der goalkeeper without gloves, det sker også. Mod England, men det har været 2004? Ja, ja.
det skal jeg ikke have credit for, det står med kæmpe skrift lige der. Ja, det er fair nok. Der har han kraftet med, ikke? Hvorfor han ikke det? Det er jo... Altså, er det sådan en psykisk ting, eller hvad? Og så går han bare op og sparker bagefter. Vent, hvad? Det er så random. Hvad står der? Hvad? Farthest distance thrown. Åh, så han kommer til at kaste langt nu, eller hvad? Så han ligner også en, der skal til at gøre et eller andet. Skal vi se? Okay, men okay, spørgsmål. Er det på egen banehalvdel, eller kan man godt kaste... Ej, den rammer den anden banehalvdel. Sådan lige på den anden side. Nej, jeg troede, den ville ramme her, eller sådan noget. Nej, 61 meter. Hvis han ikke scorer. Jeg havde gået amok, hvis jeg var keeperen. Well, han kom så i stedet for et Guinness World Record. Men det skal han jo bare gøre hele tiden. Men mindre der har været ekstrem medvind, eller sådan noget. Ej, den røg bare 15 meter længere, end jeg troede. Ej, ved du hvad? Jo, af alle eksempler i forhold til, jeg havde ikke forventet, at han ville skyde, Kompany er prime eksempel. Det er det her mål, der vinder dem ligaen. Og ja, Aguero har også bare udtalt, at han råber til ham, don't shoot og alt det her. Og ja, så gør han det her. Jeg håber, vi får vinklen bagfra, hvor man kan se ham tilskueren, der går. Ej, jo. Det der fede billede med tilskueren, der sådan er på vej ud af stadion. Og så Kompany gør det der. Og så Rabonaen. Ja. Ja, den havde Maradona ikke engang troet på. Ej, det er også flænet. Hvor er det sygt. Men når den ligger til det, why not? Alexis, lille tickle op. Mod Ludogorets i hans første sæson, tror jeg det var. Ej, det er så... Alexis, hold nu kæft, hvor var han god, mand. Det var sådan nogle ting, der han bare kunne gøre. Det er godt scannet. Det må man sige. Det ved du hvad, det savner jeg. Vi har brug for, at den her sæson, der skal simpelthen komme et mål i Premier League. Det er fordi det, jeg ser. Champions League kan jeg også gøre. Men sådan for egen banehalvdel. Det kan altså et eller andet. Sådan en som Onana, han står på midten alligevel. Det må jo komme på et eller andet tidspunkt. Okay, ja. Ja, målmand. Sådan Begovic og sådan nogen, der bevarer sig medvind med sig. Dem forventer man jo heller ikke, at de går ind. Der bliver sparket, eller hvad? Er det ikke skidt målmandsspil? Det er det sådan, han misser den. Jeg synes, det er synd, at det her ikke er en ting, der bliver gjort ofte. Der er en, der prøvede det til VM og fejlede. Hold da op, Cuadrado, han er hurtig, mand. Og så får han den. Crazy. Fordi det virker jo tydeligvis. Og det er jo ikke ulovligt. Og det er mod FCK. Ja, Di Maria, det var lidt nasty. Det var lidt at pisse på FCK. Det må man også bare sige. Der har vi Barlo. Han gør så på det samme. 6 step over, så lige bam til venstre. Rabona, se det er det her. Se det her, det savner jeg også lidt. Jeg synes jo, det er fint nok, når fodboldspillere, de tager, jeg ved ikke, det er måske lidt dobbeltmoralsk. Men jeg tror i forhold til kulturen i Saudi. Også fordi når de tager der over, så bliver de ikke engang ret gode. Barlo, han tog til Schweiz og gjorde sådan nogle ting her. Det er jo sjovt og fedt. Hvorfor kunne sådan Levan han struggler jo sygt meget i Barca, og Barca fans hader ham. Så tager der til anden Bundesligaen. Bare for vibes og gør sådan nogle ting her, det kunne være sygt sjovt. Bare fyld op med Levan compilations. Det skal fodboldspillere til at gøre noget mere. Tag til Superligaen. Ja, okay. Det der, det er jo... Men jeg er stadig ikke sikker på, at han mente det, altså. Jo, det gør han jo, men... Det giver bare ikke mening, at det der, det overhovedet kan lade sig gøre. Altså... Hvad har vi så her? Er det Zlatan, eller hvad? Den her Sverige, tror jeg, også ikonisk. Ja. Zlatan, han har... Igen, jeg har sagt det før, jeg siger det gerne igen. Zlatan, han er nok den spiller, hvis jeg måtte få én spiller og se en compilation med alle hans mål, så ville det være Zlatan. Fordi det er bare, det er aldrig det samme mål. Og det er altid nogle what the fuck-agtige mål. Og gode mål. Altså, det der, det er jo sindssygt godt lavet. Ben Arfa. Prime Barclays, det her. Ej, ja. Så kan jeg lige så godt fyre et par tarap-mål ind. Ikke også, Allan? Ja. Messi, han godkender den også. Hvem? Har du haft penge, og det skal du da stoppe med. Theo. Men ja, han tager bare hele turen. Han er også en verdensklasse bak, jo. Altså, der er ikke mange, der gør det der. Det er basically kun Theo Hernandez, der gør det der. Håber lidt, at han kunne få lov at spille i Premier League på et tidspunkt. Det håber jeg. Går den så ind? For det er et indlæg. Nej, den går ind! Ja, det var ikke med vilje. Nej. Too easy for mig. Ikke lavet som om det. Syg tatovering. Det var eddermame med et indlæg, det der. Og du kan ikke sige det modsatte. Det var det for den her omgang Football Reacts. Der var bestemt noget mål, hvor jeg tænkte, der skyder han ikke. Men det gør han. Og så går den ind. Og så andre clips. Det gav faktisk ikke rigtig mening i forhold til titlen. Men jeg blev underholdt, og det er vel det vigtigste. Så hvis I også blev underholdt, så smid et like, subscribe, hvis I er nye. Og ses vi igen næste gang. Hej.